Canon EOS 70D er et 20 megapixels kamera med en Digic 5 Plus processor, som giver den 19 autofokuspunkter og 7 billeder i sekundet. Og derudover har den mulighed for fuld HD video med autofokus. Den har en 3-tommer touchskærm, som er fleksibel, så vi kan tage billeder oppefra og nedefra, og vi har mulighed for at gemme vores skærm helt væk. Derudover har den en ekstra LCD-skærm for oven, så vi har mulighed for hurtigere manuel betjening, og vi har en optisk søger, som er intelligent, så vi for eksempel både kan se vatterpas, og vi kan se vores optageindstillinger. Den har mulighed for fuld automatik eller fuld manuel kontrol. Og derudover kan vi redigere vores RAW-billeder direkte i kameraet, og vi kan rate dem med stjerner fra 1 til 5. Og den har Wi-Fi, så vi kan styre vores kamera direkte fra en telefon.